tilbage til podcasten med. Som I kan se på introen, der er dagens emne Semler Mobility, hvor vi særligt lægger fokus på elbiler. Til at starte med mig, kan du så ikke lige fortælle, hvad vi har lavet den her uge? Jo, i mandags var vi ude i Semler Mobility for at høre, hvad de arbejdede med, og hvad for nogle forskellige man kunne lave derovre. Tirsdag og onsdag var vi så over i Tikken Business for at lære, hvad man kunne blive, og sådan høre, hvordan tingene fungerede derovre. Perfekt. Men inden vi går i dybde med det, Silje, kan du lige fortælle en kort introduktion til, hvad er Semler Mobility? Det kan jeg nemlig godt. Det er nemlig ikke bare en almindelig bilforhandler. De er førende inden for forhandler i Danmark. Og er det egentlig ikke også noget med, at de har det imponerende udvalg, både inden for brugte biler, elbiler og hybridbiler? Jo, lige præcis. Og de tilbyder en bred vifte af valgmuligheder, der imødekommer hvert behov. Det lyder altså ret lækkert. Og Semler Mobility har nogle bestemte anerkendte mærker, som de samarbejdspartner med. En af dem er Volkswagen. Kender I nogle af de andre? Maja? Der er også Audi. Og så er der Skoda. Og man kan forvente en god kvalitet og en undersøgelse i hver eneste køretøj, de har tilbydet. Vi tog også et nærmere kig på Semler Mobility og hvad de har at byde på, og vi blev meget imponeret af de udvalg af biler og professional service, de leverer. Men det er ret sjovt, fordi jeg var inde på Trustpilot, og jeg så nogle ret dårlige anmeldelser af Semler Mobility, især i forhold til deres brugte biler. Hvad er jeres holdning til det? Altså, jeg synes jo, at det er ærgerligt, at de har nogle dårlige anmeldelser, fordi jeg har jo hørt rigtig mange gode ting om... Ja. Også hen på værkstedet, der talte de jo ret godt om sig selv. Synes I måske, de faker den lidt? Altså, jeg synes måske, at de godt kunne være lidt på den fake side, bare en lille smule. Men jeg synes egentlig, at det var meget godt, og deres service var meget godt, den måde, de snakker på i hvert fald. I hvert fald service er godt, men vi kan jo ikke komme med vores holdning til bilerne, fordi det har vi ikke prøvet. Nej, det har vi ikke. Men jeg synes også bare, det med den måde, de snakker på, altså det lyder som, de har rigtig god erfaring med det, men det er ligesom, at de spiller en lidt større rolle, end hvad de egentlig er. Lægger lidt en facade på, måske. Lige præcis for, at de skal have et godt salg ud af det. Ja. Maja, hvad er Semlers relevans lige her i samfundet, og hvorfor er det vigtigt at have en virksomhed som Semler Mobility? Ja, Mobility fører helt klart an i den grønne retning, som forhandler el- og hybridbiler. For nu og i de kommende år, hvor klimaforandringer og luftforureninger er en realitet, tager de en aktiv skridt for at reducere skadelige påvirkninger og fremme en mere bæredygtig måde for at komme omkring på. Og det gør det jo ved at sælge de her elbiler og sælge brugte biler. Samtidig skaber de arbejdspladser inden for forsalg, service og teknologi. Deres partnerskab med førende bilproducenter som Volkswagen, Audi, Skoda bidrager til teknologisk fremskridt, og de deler viden for fremmed økonomisk vækst. Semler Mobility gør en positiv forskel for samfundet og vores fremtid. Et grønt samfund. Er det vi vil have? Eller foretrækker I, hvis vi forholder os til dieselbiler? Nej, vi skal da helt klart have en mere grøn. Og det er også derfor, at de forventer, at i 2030, at der kun er elbiler her i Danmark. Men hvem er i forhold til prisen? Er det alle, der har råd til de biler, og hvem er dem, der allerede har biler, som ikke er el? Det kan vi ikke helt svare på endnu, fordi undersøgelserne ikke helt er kommet ud. Maja, du har en anden holdning, eller? Ja, Semler Mobility, de har jo sådan biler, så der er plads til alle og alle. Det er jo faktisk en virkelig god ting, Semler Mobility har, at der er lidt forskellige prisgrupper, men også, at der er elbiler, altså forskellige slags biler. Fordi når man tænker på elbiler, tænker vi så ikke alle sammen lidt på Tesla? Jo. Er det så ikke fedt, at der kommer lidt mere sådan diversitet, lidt forskelligt, noget forskelligt at vælge imellem? Men for eksempel folk som mig og Maja, vi bor jo i lejlighed. Hvad skal vi gøre i forhold til opladning, når der ikke rigtig er mulighed for at kunne oplade elbiler i lejligheder? Er der en god måde, man ligesom kunne få ændret det? Altså lige nu, så er det jo lidt som et problem, fordi det er rigtig svært at have elbil, når man bor i lejlighed. Men det, der kunne være et rigtig godt råd, det er, at der kommer de her tankstationer op til elbiler rundt steder, der bor tæt på lejlighederne, altså tæt på supermarkeder og alle de her ting, som mennesker bruger ofte, når de kører i bil. Ja, fordi lige nu, der ligger de lidt sådan mere ude, hvor der skal være lidt flere tankstationer her i midtbyen for eksempel, hvor der er rigtig crowded. Fordi ellers kan det blive virkelig svært for dem i lejligheder, men også bare familierne i fremtiden, hvis vi skal være 100% el. Okay, så jeg bliver lige nødt til at gå væk fra det andet spørgsmål, for jeg har et nyt. Bare kom med det. Så hvad er Semler Mobilitys kobling til Tikken skole? Ja, altså Semler Mobility, det er jo en virksomhed inden for mobilities- og transportsektoren. Og Tikken Business, det er en uddannelsesinstitution, hvor der er EUD og EUX, altså erhvervsuddannelse med gymnasielle elementer.
som forbereder elever på erhvervslivet, herunder inden for områder som f.eks. bilbranchen. Og jeg vil egentlig bare lige gerne forklare sådan forskellen på EUD og EUX. En EUD, det er hvor du går i skole i 1 år, og så er du i praktik i 2 år. Men ved en EUD, der får du bare ikke en hue. Og ved en EUX, så går du i skole i 2 år og 2 år i praktik, og der får du så hue. Men du kan så vælge ved en EUD efter det første år, at så kan du bare tage din praktik, og så kan du vælge at tage det sidste år efter praktikken, eller bare lade være med at tage det sidste år, men så får du heller ikke nogen hue. Og det der også er, ved en EUD, der kigger de bare sådan på hele din karakter, men ved en EUX, der kigger lidt mere i de enkelte karakterer, og du skal minimum have 4 i både dansk og matematik, hvor ved en EUD, der skal du bare have 0,2 i dansk og matematik. Nu vil jeg gerne hoppe over til sådan processen, vi har været i gang med her på Tikkum-skolen, og hvilke produkter og opgaver vi har lavet. Også lidt mere, hvad vi er blevet klogere på. Ja. Jeg synes det med ekstern og intern kommunikation var meget spændende. Det var sådan lidt om, hvor vi satte sådan, vi havde 4 kasser, hvor vi så skulle sætte plus på 2 af dem og minus på de andre 2. På det plus skulle vi skrive alt det positive, der var med semler, og så minus, så skrev vi alt det negative, som ikke var sådan særlig godt. Så lærte vi også lidt om reklameproduktion, og det synes jeg er mega spændende, fordi at lære at lave reklamer ved hjælp af en app for eksempel er en virkelig værdifuld færdighed, fordi det kan bruges til så mange ting, for eksempel inden for salg, og især i dagens digitale tidsalder, så det er vigtigt at bruge ting som reklame, fordi det er sådan en stor ting i vores hverdag. Og det kan omfatte brugen af grafisk design og software, eller reklameplatforme til at oprette virtuelt tiltalende reklamer, der kan bruges til markedsføre produkter eller tjenester, som vi gør det ene eller det andet med. Vi fik også selv lov til at prøve at lave en reklame, hvor vi ville prøve ligesom at fange kundernes opmærksomhed. Vi prøvede for eksempel at lave en overskrift, som ville fange kundernes opmærksomhed ved at skrive frisk ID4. Og så har vi skrevet ned i bunden, hvor man kan få et telefonnummer til, hvor man kan kontakte dem henne, og hvor man kan købe de her biler. Og så har vi også skrevet en lille overskrift resten af oktober, 30% rabat, ligesom for at fange dem mere. Så har vi også et lille billede af logoet op i hjørnet, for ligesom at vise, hvad vi snakker om. Hvor her der er det Volkswagen. Så har vi også valgt at bruge farverne rød og blå, fordi vi føler, at det er nogle ret tiltalende farver, der giver sådan opmærksomhed. Især farven rød, det er meget blikfangende. Og det her med frisk ID4, som Sille sagde, det er sådan ligesom frisk, man tænker, okay, det er lækkert, det er nyt. Det giver folk lyst til at købe det. Nå, gutter og gutinder, nu skal vi også til at slutte lidt af. Men vi skal lige snakke kort om, hvad vi har synes om at være ude de her steder den her uge, og hvad vi synes om Simple Mobility og bare generelt elbiler. Sille? Jeg synes faktisk i starten, det var lidt kedeligt, men jeg fik faktisk lært rigtig meget. Det var faktisk virkelig en spændende proces, vi har været igennem. Altså jeg synes jo også, det var meget sjovt, spændende og egentlig meget hyggeligt. Sådan. Jeg synes også, det var spændende at høre, da vi var over ved det der værksted, eller hvad man kalder det hos Simple Mobility, hvor ham der var chef i hvert fald, chef for stedet, han fortalte lidt om, hvordan at for eksempel Tesla, det er ikke så personligt, når de sælger til kunderne. Det er lidt noget, der bare skal gøre sådan bum bum bum, hvor hos Simple Mobility, der vil de egentlig hellere have det her bånd med kunderne, have den der fysiske kontakt, hvor de kan snakke om det og det synes jeg faktisk er rigtig fedt. Og det der med, at jeg havde slet ikke tænkt over, at man ikke kunne oplade ved lejligheder og sådan nogle ting. Sådan, ja. Jamen, jeg synes det samme, der er også nu, hvor jeg selv bor i lejlighed. Det er meget svært sådan noget. Ja, og jeg synes også bare det der med, at man har fået et bedre indblik i det, og den måde, jeg godt kan lide, som du også sagde, er det der med, at de vil gerne have et bånd med kunderne, og have en god samtale med dem, inden at de sådan sælger biler. Og det var også sådan fedt, at de havde ligesom alting på et sted. De havde både salg af brugte biler, nye biler, værksted. Så ligesom du kunne bare gå hen med din bil, og så kunne du få en ny bil, men du kunne også få ordnet din bil. Så du kunne få lidt af det hele, som det er alt i et. Det er mega smart. Men se videre i næste afsnit af Main, hvor vi skal diskutere, hvilken sodavand er den bedste. Main!